Dej. Ja, dej. Hold kæft, det dej. Vi vil svare på flere spørgsmål, som vi har fået fra folk til vores Askers. Markus Lager har spurgt, er du sød eller nem? Altså, jeg er sød. Er du sød? Eller er du nem? Jeg er sød. Rasmus Levenskjold Lauritsen har spurgt, hvad synes I om mig? Du er en 6. klasse, Rasmus. Ja. Du er Sebastians ven. Ham kan du gå hjem og lege med. Ja. Hvor pæn er jeg fra 1 til 10? Du er en 5. 4-5 stykker. Skal vi finde en dag? Det kan være, at vi ses en dag, når Emma og jeg er sammen, og du leger med min lillebror. Daniel Henriksen har spurgt, hvad synes I om mig? Hvad synes du om ham? Du kender dig jo sådan lige helt vel. Jeg snakker med ham engang. Og der sagde han ikke noget. Du er sådan meget stille. Men du er pæn. Nu synes du er stille. Jeg synes, at du er rigtig, rigtig flot, Daniel. Og så er du overhovedet slet ikke stille, som Emma synes. Og så er jeg glad for, at du altid er der for mig, hvis der er et eller andet. Og altid gerne vil lytte til, hvad jeg har at sige. Som det godt være, at jeg larmer nogle gange. Anne From, hvad synes I om mig? Du er mega sød. Du er rigtig sød, Anne. Fucking lækker. Du er så bare. Du er sådan en søster. Ja. Du er bare Sidste. Lasse Nielsen Pedersen har spurgt, hej, hvad laver I? Laver det her video. Vi sidder på skolens bibliotek og laver den her super seje video. Eller noget. Agnes Schæfeldt har spurgt, hvor pæn er jeg fra 1 til 10? Du er en 7, Agnes. Ja, jeg spurgte lidt til 7. Vi siger 7. 7. Agnes Schæfeldt har spurgt igen, hvad betyder I for hinanden? Rigtig meget. Eva, hun er bare en good mand. Eva, hun er bare så nuser. Og jeg ved bare, hun elsker, når jeg roder hendes dejlige hår. Og så har min lillebror spurgt, er jeg den lækreste bror, du har? Hun har ikke andre. Jeg har desværre ikke andre. Så. Men ja, hvis jeg havde en anden, så ville jeg nok vælge ham i stedet for dig. Du må jo nødt til at være den lækreste, når jeg desværre ikke har andre. Ja, tænkte jeg skulle komme ud af hendes mund. Ja. Nå, men vi ses. Farvel. Farvel.